om noget af et paradoks. Prøv lige at forestille dig et sted, der er ved at blive forvandlet til en topmoderne, futuristisk superkorridor for hele Europa. Altså vi snakker højhastighedstog og kæmpe milliardinvesteringer. Samtidig på præcis det samme sted forsvinder de lokale busser, og færgedriften skaber nærmest oprør. Det her sted, det er Lolland, og det her fortællingen om en ø, der bevæger sig i 2 vidt forskellige hastigheder på en og samme tid. For ja, hvordan kan det hænge sammen? På den ene side har vi den her store vision om massive, statsfinansierede projekter, der skal give os en lynhurtig forbindelse ned til kontinentet. Og på den anden side, ja, der har vi så virkeligheden for rigtig mange af de lokale. Et internt transportnet, der er ramt af den ene voldsomme nedskæring efter den anden. Hvordan de 2 ting kan eksistere side om side, det er præcis det, vi skal prøve at finde ud af nu. Okay, lad os starte med den hurtige bane. Vi kigger på de her kæmpestore internationale projekter, der lige nu er i gang med at omforme hele øen. Omdrejningspunktet for det hele er selvfølgelig Femern Bælt-tunnelen, og vi taler altså om Europas allerstørste byggeplads lige nu. Det er et sandt megaprojekt. Når den åbner i 2029, så vil den jo for altid have ændret Lollands rolle og skabt en helt ny primær færdselsåre mellem Skandinavien og resten af Europa. Og med tunnelen, der følger jernbanen jo med. Og den forvandling er altså enorm. Vi går fra en helt almindelig jernbane til 2 fuldt elektrificerede spor, hvor togene kan køre op til 200 km i timen. Det betyder, at rejsetiden til København bliver skåret helt vildt ned til omkring 1 time og et kvarter. Og som en konsekvens af det, ja, så lukker den gamle Rødby færgestation, og en spritny station, Lolland Syd, bliver bygget som et nyt, stort regionalt knudepunkt. Men det er ikke kun skinnerne. Staten pumper også massiv beløb i vejene. Det her tal, næsten 400 millioner kroner, det er altså penge, der er sat af fra Infrastrukturplan 2035, kun til at opgradere rute 9 med en ny omfartsvej ved Nørreballe. Det er et ret klart signal om, hvor den nationale prioritet ligger. Og visionen, den stopper slet ikke ved transport. Den her gigantiske fabrik i Rødbyhavn, som bygger tunnelelementerne, den har man tænkt sig at bevare, og det er faktisk et ret afgørende punkt. Man vil bruge den til at tiltrække fremtidens tunge industrier, f.eks. produktion af havvindmøller. Ideen er, at Lolland ikke bare skal være et sted, man suser igennem. Det skal være et industrielt centrum i sig selv. Godt, men lad os så lige skifte spor fra den hurtige bane til den langsomme bane, altså den lokale virkelighed for rigtig mange. For her er billedet altså bare et helt andet. Det her tal, det er ret brutalt. -22%. Ifølge Dansk Industri er antallet af køreplanstimer for busserne på Lolland faldet med 22%. Og det er bare sket på 8 år, fra 2016 til 2024. Det er jo en helt dramatisk nedskæring i den service, der ligesom binder lokalsamfundet sammen. Og konsekvenserne, de er meget konkrete. Som Dansk Industri peger på her, så er det jo ikke kun et problem for de private. Det rammer også erhvervslivet benhårdt. Altså, hvordan skal virksomhederne kunne tiltrække arbejdskraft, hvis folk simpelthen ikke kan komme frem og tilbage fra arbejde? Især når over 30% af familierne ikke engang har en bil. Okay, så hvad gør kommunen så? Jamen, deres strategi er at erstatte de her traditionelle busruter med nogle nye løsninger. De få busser, der er tilbage, bliver fokuseret på de mest trafikerede strækninger. Resten af borgerne bliver så henvist til samkørselstjenester som Nabogo eller den her behovsstyrede flextur, hvor man bestiller en bil efter behov. Udfordringen er bare, at samkørsel det kræver jo en kæmpe kulturændring, og flextur er ifølge kritikerne simpelthen blevet for dyrt for mange at bruge i hverdagen. Og der er ikke noget sted, hvor den her konflikt mellem den store statslige vision og den lokale virkelighed bliver tydeligere, end i den her meget, meget ophedede kamp om færgerne til Lollands småøer. Ja, hvor er den så allermest ophedet? Svaret det finder vi på småøerne Fejø, Femø og Askø. Det er her kommunens spareplaner for alvor rammer øboernes livliner til fastlandet. Og her kan vi se konflikten helt tydeligt. På den ene side har vi kommunens strategi. De vil spare mellem 5 og 10 millioner kroner om året ved at samle al færgedrift i Kragenæs Havn. Simpelt. Men på den anden side, der har vi øboernes protest. De oplever kaos, brudte løfter og en virkelig dramatisk forringelse af deres service. Lad os lige se på, hvad det betyder i praksis. For beboerne på Askø for eksempel betyder flytningen en 32 km længere køretur på land hver vej. Kragenæs Havn er simpelthen for lille, og det skaber, hvad kritikerne kalder Ebberød bankagtige situationer, hvor færgerne må sejle tomme mellem havnene bare for at få plads.
Og imens, ja, så bliver den nu tomme havn i Bandholm omdannet til turisme. Det her citat fra en borger i Bandholm, det fanger jo den lokale frustration og skepsis helt perfekt. For når man står og kigger på, at færgen sejler tom frem og tilbage hver eneste dag, så er det altså svært at tro på, at der er en stor besparelse i det. Det virker simpelthen bare ulogisk. Så hvad er konklusionen så på alt det her? Jo, det ser ud til, at Lollands fremtid er en form for hybrid virkelighed. Og for at gøre det hele endnu mere komplekst, så skal transporten jo ikke bare være hurtig, den skal også være grøn. Men spørgsmålet er, hvem er det egentlig, den grønne strøm skal servicere? Planerne for den tunge internationale trafik, de er store. Der er en gigantisk ladepark på vej til ellastbiler og en ny, stor energistation. Men for de private elbilister, der er billedet lidt mere mudret. Ved at koncentrere ladestanderne i byerne, så risikerer man at skabe det, man kunne kalde ladeørkner, især på Vestlolland. For selvom der findes et stort ladeknudepunkt ved Maribo, så løser det jo langt fra den daglige udfordring for alle. Så her er vi ved det helt afgørende punkt. Transporten på Lolland er en historie om hybrider. Vi ser det hypermoderne højhastighedstog køre side om side med nedlagte busruter. Vi ser massive statslige investeringer i asfalt, der kolliderer med kommunale spareøvelser på vandet. Det er simpelthen to verdener, der eksisterer på den samme ø. Og det efterlader os med et meget centralt og måske også lidt provokerende spørgsmål. Om få år, der vil Femern-tunnelen koble Lolland på den europæiske vækstmotor som aldrig før. Men mens Lolland bliver forbundet med Europa, er det helt store spørgsmål, om man glemmer at forbinde Lolland med sig selv. Det må de kommende år vise.